alle sammen. I dag så skal vi ringe til et forbandet nummer. Swag. Det er kun 3, fordi jeg har skrevet noget på papir, fordi de er fucking svære at huske, så ja, det er muligt. Det første, det er 7 9-taller, tror jeg. Yes. Jo, det var det. 7 9-taller. Så lad os bare prøve det. Se, jeg har skrevet det her. Bum. Okay. Den lagde bare lige pludselig på, mand. Prøv lige igen. What the fuck? Fuck, det er scary egentlig. Og så prøver vi den der 10 9-taller. Fuck. Er det ja. Okay. Lol. Det ligger bare lige pludselig på. Okay, jeg prøver lige igen. Jeg tror det er her. What the fuck? Nu ser den bare, at det ikke eksisterer. Nå. Okay, så det sidste, det er 7 6-taller. Jeg er sådan lidt... Okay, jeg er sådan lidt, det er sådan, der skulle noget med, at det her, det er djævelens nummer, eller også hvad det er 10 9-taller eller sådan noget, men nå, lad os prøve. What the fuck? Den er også på. Jeg har simpelthen gjort det blokeret. Nå, jeg ved ikke rigtigt, der er ikke rigtig flere, men det var noget med, at de skulle ringe tilbage. Noget af det, eller sådan noget. Jeg kan lige prøve den der 6 her. Okay. Se, den ligger bare på. Som om alle bare ringer til den, eller sådan noget. Ja. Okay, nu prøver vi det næste, for jeg har lige fundet nyt, at det var 10 6'er. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, så prøver vi. Det lød lidt mærkeligt. Er det meningen, man skal sige den der lyd? Nej, jeg tror ikke. Pis. Okay, det var sådan noget med sådan noget. Hvis man satte et tal foran de der 10 6'er, så skulle det ske et eller andet tal. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Kan I se? Det eksisterer så ikke, desværre. Jeg ved ikke rigtig, om der er flere. Jeg tjekker lige. Okay, jeg har lige fundet ud af, at de der 7 9-taller, hvis han tager den, det er en eller anden thailandsk mand, som en dame eller sådan noget, som en ånd eller lort, han er sygt dum. Hvis han tager den, så kan man ønske et eller andet, og ellers dør man bare. Så det er sådan lidt, ja, knældfedt.
eller et eller andet den stil i hvert fald. Men han tog den ikke, så døde jeg. Dør ikke bare roligt. Regner med, at heller ikke jeg gør. Så var der også den der, det var ret sjovt, fordi jeg ville gerne prøve den der 6 10-taller eller et eller andet. Ja, den dollars, sådan fik en, som jeg skrev bagpå. Det var noget med, og så ville han ringe tilbage eller sådan noget. Så det håber han gør, men ellers er der lige et sidste nummer, jeg gerne vil prøve. Som 10. Hvor klart. Så siger der en telefonsvar. Der han siger den der røde prik. Fuck. Prøv lige at høre den. Der var ikke noget. Nå. Men nu prøver jeg lige den der... Lol. Den siger, der har været en telefonsvar. Men der er ikke nogen. Der siger sådan en spøgelse eller noget sted. Okay. Nu prøver jeg så den der 10, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det regner med på 10. Nå. Okay. Jeg er ret bange for, at det kan koste mega mange penge. Velkommen til Danermød. Vi holder i dag lukket grundet national helligdag. Hvad fuck var han sagde? Velkommen til dag. Vi holder i dag. Ja, fuck var det? Hvor klamt. Der er en mand, der tager den, som siger, at vi holder fridag. Hvilken dag er det i dag? Nå, fuck det. Jeg regner ikke med, at det var et arbejde eller sådan noget. Så ja. Nu vil jeg gerne sætte den her video af. Hvis I godt kunne lide den, så må jeg meget gerne smide et like. Ellers så må jeg bare prøve det selv. Altså, det var ret scary. Men yes. Håber I kunne lide videoen. Hvis I gerne vil se mere sådan nogle uhyggelige videoer, så skal I bare smide et like. Hvis den video den får 5 likes, så laver jeg en anden video som eller noget lort. Lave hyggelige ting eller sådan noget. Så yes, vi ses i næste video. Hej.